Og velkommen til den her video. I dag skal vi teste at det har slik og sodavand. Jeg tænker, vi skal have det ud på bordet. Ja. Jeg kan også vise det, du tager det op. Baby shark. Men så... Nå, jeg ved ikke, hvad det er. Nu kommer jeg i tanke om det, da den var strand. Nå ja, den anden. Ja. Og det her, det var... Nå ja, det var Orange, og så er der også... Ja, det er en sjovt, hvad det er for noget, det der. Og så en kaffe til Mette. Og sådan en her til mig, jeg ikke ved, smager ikke. Og så sådan 2. Og den sidste ting, som jeg synes er ret klam. Ja, det bliver spændende at se. Okay, du vælger først. Skal jeg vælge først? Tag den der. Nej. Sodavanden. Nej, jo. Tag sodavanden. Ja, vi tager den. Jeg vil tage den her. Ja, vi tager den. Hvad hedder det? Det hedder... Dunkinder Joy. Og det har vi købt. Hvor har vi købt det henne? Det skal de vide, skal det ikke? Det kan jeg ikke vide, hvad det hedder. Vi har købt det over i Vollsmose Torv i bazaren. Der er en masse ting at vælge mellem. Ja, og vi valgte bare et længe. Ja. Vi kunne blive ved med at vælge, så mange ting var der. Det var der. Og så købte jeg også en slikkepinde i den butik. Ja, og der var en smiley på. Jamen, den har jeg sådan. Du er 20 startet. Nej, den skulle vi ikke taste. Nej. Endelig fik jeg oplevet. Nå, og det skulle være surt, det der. Eller hvad? Det dufter godt. Nej. Det tror jeg er godt, det der. Det ser sådan her ud. Det er altså strawberry og vanilje. Jordbær og vaniljesmag. Er vi klar? 3, 2, 1. Nej, tak. Så vil den. Eller, Det smager godt. Det er slet ikke sur. jeg vil tage bare posen. Nå, så fik jeg nu slik. Okay. Vi skal prøve dem her. Men den er lidt hård. Ja. Er det så fast i nu? Tænderne, ja. Og det smager faktisk ret godt. Ja, godt. Men de lugter ikke godt. Jeg synes godt, det er jordbær. Ja, det er jo klart, når det er jordbær. Det her for noget skrald at åbne. Men vi har besluttet, at vi åbner dem her. Nå ja, jeg giver dem der Ja. 4 ud af 10. gør Nej, jeg. 4 ud af 5. 4 ud af 5. Ja. Så giver jeg dem 3 ud af 5. For det var slet ikke sur. Det skulle være surt, jo. Okay, Eller hvad? jeg tror, at... Det er giftigt. Det dufter. Meget syntetisk, hva'? Ja, jeg kan se den blå. Og det smager alle sammen af el, så jeg finder lige den over. Tak. 3, 2, 1, nu. 5 ud af 5. Ja, de er gode. Og nu tror jeg, vi smager de... Røde. Jeg fik dem. røg alle sammen bare ud. De er gode, dem der. Får den mens det hele tiden. Og det er glutenfrit, og det er uden fedt. Ej, ja, vi kan bare sige, at de alle sammen er gode. De er gode alle sammen. Ja. Dem kan man godt. 5 ud af 5. Nej. Jeg bidt mig i tungen. Nej, i læben. Au. Ja, det er farligt at prøve slik. Det er med liv som indsats. Så ja, den. Skal vi prøve den? Nej, sodavanden, ja. Jeg så den. Den ser sådan her ud, jeg helt leveret den. Så skal man også skylle noget ned, så det er faktisk godt at købe. Og det er Mentos. Ja, det er Mentos, og der er frugt with jelly blitz. Frugt Det skal rystes. mix. Der står, den skal rystes. Ej, det kan være farligt. Shake it. Shake it, girl. Shake it, shake it. Så gør man ligesom. Du åbner, jeg skal langt væk. Er du klar? Ja. 1, 2, 3. Der er slet ikke brus i. Du starter. Det er et frugtmix, står der. Fruity mix.
Er der noget i? Er der frugtkød i? Ej ja. Lad os se. Underligt. Må du se det? Jeg skal ikke vide noget mere end den der. Jeg kan ikke lide den. Det er 7 forskellige frugter. Jeg kan ikke lide den. Den er fin. Men Nej. Ja. nej, der er ikke noget, der slår en Pepsi Max. Men der er ikke noget, der står en faktisk kun det. Og det har du også, hvis du vil have noget. Så er det Nej, den. jeg tror det faktisk, jeg handler faktisk Ja, kun det. lige have en tår drik. Skal jeg så lige have et billede af dem der. Ja. Så vil jeg se den. Du smager, jeg smager først. Ja. Det er dig, der bestemmer. Men det er så kanel. Du skal nok ikke kigge på det. Hvad farve er det? Nå, det er bare sådan lidt. Så. Jeg siger ikke noget. Nej. Jeg giver den 1 ud af 10. Jeg giver den her 1 ud af 10. Det smager godt. Mm. Det er surt. Jeg Den er giver god. Jeg Hvad giver giver du den 3 ud af 10. Nej. 3 3 ud af 5. Ja, det vil jeg også sige faktisk. Og den der, hvad så gav du? 1 ud af, der var det ud af 10. 1 ud af 5. Ja, der vil jeg også give den 1. Jeg tror, vi smager dem her nu. Dem der. Vi har 2 af dem. Når vi Ja. bygger kort, er den bare til at blive ud af en tur. Er det lang tid? Nej. Jeg kommer til at smage først. Ikke sige, hvad den smager af. Nej. Jeg tænker lige, nej, lad os tage smage det. Og den er god. Ja. 5 ud af 5. Ej. Prøv at tykke på den. Nej. Det er surt. Hvad skal du? Der er skummen i. Jeg kan lige fortælle, at hun har gået ned og spyttet den ud. Forfærdeligt. Hvad giver du den? 0 ud af 5. En af ener. Det er meget. Og jeg giver faktisk 0 ud af 5. Og jeg giver den faktisk 1 ud af 5. Ja. Fordi sådan, den er god, men ikke når man tykker på den. Og det er meget surt. Jeg tror, vi skal til at smage det her nu. Okay. Ja, hvad er det for noget? Nej, Vi kan ikke læse, hvad der står. Nej, men det ser sådan her ud. Hvor er kameraet? Der. Ja. Det er sådan noget mint noget. Ej, jeg tror... Nej, sådan her ser det ud. Det... Jeg kan ikke lukke noget. Det lugter ikke noget. Du tager først. 1, 2, 3. Det Smager er ikke. godt. Det smager godt. Nej. Tror du, der er chokolade inde i? Mm. Jeg tror bare, jeg siger 4 ud af 5. Tryk på den. Mm-mm. Ja, okay. Hvad er det der inde i? Ej. Jeg er bare skraldespanden. Ja. Så tag den lille grønne. Ja. Ej, det smager underligt. Jeg kan ikke lide det. Hvad er der dog i? Nasket? Candy? Skal der ikke blive noget af? Det vil jeg også sige 0. 0 ud af 5. Ja. 0 ud af 5. Jeg startede faktisk med 4 ud af 5 jo. Ja. Men når man så er det bare forfærdeligt. Jeg tænker, de her 2 smager vi til sidst. Dem tager vi til sidst. Ja. De her nu. Ja, jeg tager dem. Nu skal jeg lave noget med kaffe. Skål. Jeg er stadig varm. Ja, nej. De holder sig godt varme, dem her.
Mm. Nå. Ej. Det er noget karamel noget. Ej, det ser mærkeligt ud, mand. Øj, vi skal pakken. Nå ja. Pakken ser sådan her ud. Og sådan her ser selve karamellen ud. Det ligner det. Eller hvad, toffee? Ja, vi kan stadig ikke læse, hvad der er i. Nej. Det er bare karamel. Prøv at høre på den. Nej. Kom. Slut på den. Nej. Og det må man ikke spise på. Skal jeg ikke tygge den? Prøv. Nej. Det er, hvad du kan lide det. Du spiste det. Hvad er det for noget skrald? Det var ikke godt. Vi har de tre ting indtil videre. Vi har godt 4 ting indtil videre. Så skal vi smage det her. Ja. Det er som i med kaffe. Jeg er sådan lidt... I don't know. Ja, vi ved ikke, hvad der er i. Nej, jeg ved ikke. Der står et eller andet. Eller... Coffee time. Det er den samme, vi lige har spist. Ligner det. Den er ikke god. Ikke. Er den bare dårlig? Nej, det er okay, Det er jo men bare karamel. det er bare kaffe. Karamel. Det er bare karamel. Men det er ikke noget, jeg vil spise igen. Jeg tror, jeg tager de her 2 ting med hjem. Ja, den der også. Nej. Den beholder du. Okay. Baby. Vil du spise den her færdig? Okay. Skal du gå den her med hjem? Nej, jeg hader den. Men alt i alt, så tag ned i Vollsmose Torv og prøv at købe noget. Farvel. Hej hej. Der er også takkis dernede, hvis I kan lide det. Hvad var der? Takkis. Farvel.